Hyper Demon. Åh, oh, gud. Hvad er det, jeg har begivet mig ud i? Goddag alle sammen. Det er Nikolaj fra Lupinvej-podcasten. Jeg tænkte, at det kunne være sjovt at vise folk, hvad Hyper Demon er. Og hvis man kender til Sorath, som er udvikleren, så vil man kunne nok komme til at genkende en del fra deres forrige spil, som hedder Devil Daggers. Devil Daggers er måske mere sådan et sådan mareridt-agtigt spil, men det Hyper Demon vil jeg nok mere kvalificere som at klassificere som et du er mareridtet, og du er alle dæmonerne er samlet sammen med dig, og du er dig der skal udslette alle dæmonerne. Det er et spil, som er rigtig, rigtig, rigtig svært at beskrive, når man sidder og spiller det. Men i bund og grund, så er det et flow state first person shooter, som er sat i en lille arena, hvor der er en masse dæmoner. Og så handler det om at få en topscore. Og hvis det kommer I til at se, når man kommer ind i selve spillet, så vil der være en score, der kører heroppe i toppen, og den kører konstant ned. Jo flere dæmoner du dræber, jo større dæmoner du dræber, jo mere plus basically får du til din karakter, til din score. Når scoren går under 0000, så begynder den at køre ned i rød. Og så er det der, hvor at du bliver nødt til sådan, for at få en score, der kan komme på leaderboardet, for alle karakterer, alle scores, der er røde, kommer aldrig på leaderboardsene. Så du kan i teorien altså sidde og spille i 20 minutter, men hele tiden ligge ned i rød, og så kommer du bare aldrig på leaderboardet. Så igen, bare sådan, det er et spil, der er lavet. Det er et spil, der er lavet af en person, som jeg tror en lille smule hader mennesker. Rimelig sikker på, at det her spil, det er lavet af Satan. Bare lige for sådan at set the stage. hvad hedder det? Som i så mange andre first person shooter, sådan high trigger movement spil, ligesom Doom og Quake osv. osv. Så er der dashing og dodging og så videre, som gør, at du kan manøvrere dig rundt. For eksempel der er også bunny hopping og fakes out og så videre. Så der er en hel masse mekanikker i spillet, som du skal interagere med. Og når man tænker på dodging, man tænker på dodging i spil som altså Doom eller andre spil, så er de forholdsvis sådan straightforward. Det er nemt at lave de forskellige dodges og så videre, fordi at billedet er så statisk næsten at se på. Det her, det er basically som at sidde i en Satans udgave af en Winamp visualizer. Så alle de her basic ting, som du gør i andre spil, bliver bare 10 gange mere udfordrende at gøre, men det er så også bare 10 gange mere givende, når du så gennemfører et move. Så det her er bare lige for at vise, hvordan dodges fungerer. Så når han begynder at lyse op på et eller andet tidspunkt. Ja, så går vi ned i slow-mo, og så dodger vi rundt om fjenden. Bunny hopping. Bam, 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 bam. Yep. Det, ja. Jeg vil bare sige, at det her er et spil, hvor du dør konstant. Du sætter retry, og så prøver du bare at køre videre og videre. Og det har faktisk været ret fedt at se i år, hvor mange af de her sådan quick, hurtige game session spil, der har været. At first person shooter verden, Neon Demon eller Neon White for eksempel, er også i den samme verden af sådan, gør dig bedre og bedre og bedre til et enkelt bane. Det her er så bare taget til en ekstrem. Men lad os prøve at gå ind i selve spillet, så kan folk se. Så lige nu er der en masse søde små fugle. De er faktisk, altså, det er jo kunst, det her spil. I en eller anden fashion er det jo. Jeg synes, det er ekstremt flot at se på. Det er ikke behageligt at se på, eller høre på, men det er nu, hvad det er.
og det bringer sit budskab ud om hvor meget den her udvikler hader mennesker, fordi at, ja, når vi går i gang, så vil I kunne se, hvad der er, jeg mener. Jeg sidder bare og nyder the tranquility. Men lad os prøve. Så allerede der kan I se, timeren begynder bare at køre ned med det samme. Og nu kommer fjenderne. Yep. Score submitted. Det var vores score. Og så prøver vi igen. Altså det der er så imponerende ved spillet, det er jo bare hvor... Altså i alt det kaos der er, så er den... I alt den visuelle kaos der er, så er den audiomæssige del, den er så imponerende, at du ved hele tiden, hvor fjender er henne. Jeg synes aldrig, jeg var sådan en, jeg blev dræbt af en ting, jeg ikke kunne høre bagved, eller sådan et eller andet. Sådan, jeg ved altid, hvorfor det var, jeg døde, og det var fordi, at jamen... Wow. Det jeg tror, jeg prøver at sige, det er bare, at i alt kaoset, der synes jeg... Jeg synes ikke, spillet er unfair. I hvad det ligesom... I hvad det er. Det er bare, det er svært, og det er absurd at sidde og se på, fordi det er så ekstremt. Men jeg synes altid, at den audiomæssige del hjælper på, at du kan følge med i, hvad fanden der foregår i spillet. Men det er jo bare den der med, jeg kan se, at jeg allerede er nede i rød nu, og... Så al den her tid, jeg har spillet lige nu, er sådan set ligegyldigt, fordi det kommer ikke til at være en del af scoren. Det kommer aldrig på leaderboards, det her. Hvad er det? Og det er det, jeg har oplevet sindssygt mange gange i det her spil nu. Det er bare sådan, random shit sker, og så er jeg bare sådan, okay. Jamen, lad mig prøve at interagere med det. Og se, nu har vi en, altså... Minus score på fucking 25, det er bare sådan, yeah. Sure. Og jeg er helt okay med det, for mine øjne. Der er en funktion, hvor man kan gå ind og se clips fra andre spillere, som jo er betydeligt bedre til det, end jeg er. Og så kan man der se, ja, bum, der døde vi. Chronocide. Så der kan vi se, how the pros do it. Prøv lige at se den der score. Prøv lige at se, det er jo galt. Hvad er det, der foregår? I did the thing. Okay, what was the thing? 100. Wow. Der er sket ting. Der er sket ting. Jeg ved ikke, hvad der er sket, men der er sket ting. Jeg har ondt i øjnene nu, og jeg har en lille smule hovedpine for at have spillet det. Og jeg har også haft andre til at prøve det. Og alle er sådan... Yep. Fascinerende. Nu skal jeg spille noget, som ikke er et total mindfuck made by Satan. Jeg elsker eksperimentelle spil, især eksperimentelle first person shooter. Og det her, det er bare sådan, det kan nærmest ikke blive mere eksperimentelt, end hvad det her det end er. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan lide det, men jeg bliver ved med at komme tilbage til det, så jeg kan godt sikkert lide det i et eller andet forstand.
Spillet er på Steam, og jeg tror, det koster sådan omkring 14-15 euro. Og det er fascinerende. Så hvis du godt kan lide den her type arena highscore-baseret spil, så er det absolut værd at kigge på. Men hvis det er nok bare at se en video som den her video, og så er du ligesom blevet mættet, så er det nok også helt forståeligt. Men ja, det var et meget hurtigt video-thing look på Hyper Demon Azorath. Næste gang, der skal vi kigge på nogle flere first-person shooters. Der er mange first-person shooters, der er kommet ud i den her uge. Eller i hvert fald first-person gaming, eller first-person spil. Det ene, det vil være Cultic, som er sådan lidt blot. Hvis man har spillet Blood tilbage i, hvornår det nu udkom, tilbage i 90'erne for Monolith, det er meget inspireret af det spil. Og der er også selvfølgelig Scorn, som er et meget fugtigt first person puzzle shooter potentielt spil. Så det skal vi sidde og kigge på i den her uge. Jeg ved nærmest ikke, hvad jeg skal sige om Hyper Demon. Hvad er du? Hvad er du? Dit sindssyge menneske. Altså, why do... Jeg elsker, at min highscore bliver... Jeg kommer op på leaderboardet. Fordi jeg døde til at starte med, så er min highscore bedre. Jo hurtigere du dør, jo bedre er det. I don't know. What is life? What is... What the fuck happens? Hvad er det, jeg bruger min tid på? Men indtil næste gang, så er mit navn Nikolaj Frøden Jensen. Det er det nok også næste gang, tænker jeg. Og jeg har set en video-thing. Og så ses vi bare. Og så vil jeg fucking suck Satan's balls hernede i whatever hell-verden det her der er. Vi ses! Ah!